så går vi på live. Ja, så kører vi. Og ministeren kommer om et kvarters tid, og vi laver lige lidt livestream herfra. Så kan I se, hvilke glæde jeg er til. Yes. Vi har så mange børn, de er så glade. Og der kommer så brug. Der er forsinkelse på, men her kan man få en fornemmelse for, hvad det er, vi har af børn, der laver alt muligt spændende. Hvad laver I herovre? Kodning? Og hvad ser det vildt ud? Laver I musikkode? Ja. Wow. Og hvad hedder jeres kodning? Sonic Pie. Sonic Pie. Det er sådan der. Wow. Er det spændende? Er det sjovt? Ja. Det er godt. Lige rundt der. Er I også i gang med at komponere musik herover? Ja. Det er godt. Noget sejt musik. Ja. Der er lige en sej IT-vejleder her. Går lige live her. Er I også ved at programmere musik her? Ja, det er vi faktisk. Synes I, det er sjovt? Ja, rigtig sjovt. Hvem kommer på besøg i dag? Jørgen Klæbthøj. Det gør borgmesteren. Kommer der flere? Ligestillingsministeren. Det er den rigtige ligestillingsministeren. Kommer der en til? Nej. Hvad med undervisningsministeren? Du kommer også her. Vi får et overblik af, hvad der er herovre. Der er der Scratch. Vi ser, at de sidder og laver julelandskaber her i Scratch. Hej, prøv at fortælle lidt om, hvad laver I her? En donut. Der går ind i et kagehus. Og så lige her, så laver den en saltomortale, fordi den er så glad. Ej, det lyder rigtig sjovt. Er det sjovt at programmere i Scratch? Ja. Det er også sjovt. Er I også ved at filme jer selv her? Ja, det er det. Hvad laver I her så? Laver en tegneserie. En tegneserie? Ja, det er godt. Jamen, det er bare sådan en stop motion. Og så er vi lige herovre. Hvad laver I her? Hvad hedder det her program, I laver med? Scratch. Er der noget specielt, I laver? Ja, jeg laver en kat, der går. En kat, der går? Ja. Jeg laver nogle, der danser. Ja, jeg laver en kat, der går på et skid. Okay, sejt. Har I selv fundet baggrunden og sådan ting frem? Ja. Det er en gangster gammel dame. Ja. Ved I, hvem der kommer på besøg i dag? Ja, det gør hende der er behagelig at finde arbejde. Nej, det var da ham der kendte her i mand. Ja, både borgmesteren kommer i dag, ikke? Ja. Er det en dreng eller en pige? Borgmester Jørgen Genthøj. Hvor er han? Den mand. Først om 10 år. Ja, vi går rundt og filmer lidt her, hvad I laver. Godt, og her har vi en IT-patrulje, der er med til at hjælpe. Super sejt, Asta. Hvad er I ved at lave nu? Ja? Jeg kan lige se et overview over hele Lindevangsskolens aula, som er fyldt rigtig flot op til jul, som vi gør hvert år her. Og det er perfekt til at lave undervisning hernede i sådan en kæmpe chance, fordi der er masser af borger. Må jeg høre engang, hvad laver I her? Hvad er det, I skal lave? Vi laver juletræet. Og hvad er det for et program, I bruger? Det er okay, så er man sådan noget 3D-print? Ja. Ja, ej, hvor sejt. Er det sjovt? Ja. Vi har også en digital patrulje, der er ved at hjælpe. Det her har vi også en digital patrulje. Herovre kan vi se, at alle printerne står.
står simpelthen her line op nede i aflagen. Og så går vi helt amok med at få printet julepynt og sådan ting. Hej. I er også en del af IT-patruljen. Hvad har I der på bordet? Har I lavet julepynt? Ja. Det ser da helt vildt sejt ud. Har I også lavet den der? Ej, den er da helt vildt. Den tog et døgn og 3D-print. Tog den et døgn og 3D-print, den her? Ja. Hold da op. Hvor er den flot, hva'? Hvem har lavet den? Kan du huske det? Nej, vi kan ikke huske det. Okay, hvor er den sej. Vi sorterer dem i farver, hvor er det smart at finde på. Er det her julelandskaber så? Nej, det er... Så en lille smule der. Hvad står der her? God jul. God jul. Ej, hvor sjovt. Vi er i gang med at lave en kop til. Bare ikke ja, godt. Vi har lavet en kop. Vi har lavet en kop også. Ej, hvor sejt. Vi prøver at se, at han har hul i koppen så. Ej, hvor sejt. Og heroppe på whiteboardet, der kan vi lave på storskærm, der kan man se, hvad der bliver printet lige pt. Fra en computer, der står herovre. Og den står her. Hvad er du ved at lave her? Bare en stjerne. En stjerne? En julestjerne? Ja, bare en stor stjerne. Ej, det sætter mig rigtig sejt ud. Er det en, du har tænkt dig, at du skal printe ud lidt senere? Ja, så vil vi jo nok lave noget andet. Og her har vi også en hel masse, der er i fuld gang med at lave scratch. Hvad laver I her? Hvad er for et program at arbejde med her? Minecraft. Flappy Bird. Okay, hvor er det sejt. Det er godt. Synes I, det er sjovt? Ja. Ja. Det er godt. Hvad med jer? Hvad er I ved at lave her? Vi er i gang med kode.org. Med kode.org. Okay, sejt. Her er der også en masse børn, der er fuld gang. Og herovre, der har vi... Hvad er vi ved at lave her? Ja. Er det B-Bots? Ja. Hvad er det for noget? Det er, hvor man kan kode. Så koder man? Ja. Så kan jeg for eksempel køre den dertil. Så har du rykket en kamp, en kamp, en kamp og en kamp. Okay, er det sejt? Så kan jeg trykke go og køre. Har du fortalt, hvad det er for nogle ord, der er på tavlen? Ja, til andre. Ja. Den her tavle er til at træne tillægsord. Ja. Får man en rute, hvor man kun har brugt tillægsordene for at komme i mål. Så kun tillægsordene, og så går man i mål? Alle de andre ord, altså navneord, så man kan vælge enten at få tillægsord eller navneord. Ej, hvor er det smart. Ja, det er. Så danskfaglig undervisning med robot og coding. Ja. Hvor er det sejt. Og herover har vi en måtte, hvor det er alfabetet. Ja. Og så bruger man bare terningen til at ramme en af de 120 mest almindelige ord. Og så skal man lave på den her tavle. Ja. Kan du ikke lige prøve at vise det? Hvordan gør man på at vise det? Nummer 5. Nej. Du skal ramme inde på, og så er det bare den, du rammer. Nå, der. Og hvad ramte du? Hende? Ja. Så starter du lige bare op. Og så starter vi op med A. Og så skal du stave til hende. Så hovedet er i hvert fald på plads. Det er meget sjovt, at den stopper sådan lige ved hvert bogstav, ikke? Og så drejer den. Åh, hvor er det smart. Åh, der mangler lige at få en. Ja, ja. Altså, det er... Ja, og sådan er det jo, men det er også sket. For at træde glasserne her og lave alt det her. Ja. Men det er flot landskab, vi har her og sådan nogle ting. Ja, men det er nogle andre måder, vi har. Ja, for der kan man jo bare, her er der jo felter, så kan man gå så en tur i eventyrland, ikke? Ja, eller man kan bruge det som koordinatsystem. Nå ja. Og jo, det er sådan en, der ligger der, når det er en by, hvor det står på engelsk. Ej, hvor smart. Så kan man eventuelt bruge det. Ja, det er sådan en, der også bruge til trafiktræet. Nu, hvor smart er det lige. Fantastisk. Ja. Super.
Det er lige før, man kunne lægge en måtte op på, på flyene, og så når borgmesteren og dem, det kommer, så er det bare alle steder, der er pæne. Så går vi herover. Herover der er... Hvad laver I herover? Hvad hedder det her, I laver her? Laver I baner? Er det autobotter? Er det robotbaner? Prøv at vise mig sådan en der. Er det sådan en der? Er det en autobot? Og hvad gør man så med den? Den man sætter den. Så tæller man her. Og så tæller man her. Så tæller man derpå. Ej, hvor sjovt. Ej, synes du er sød. Prøv at vise den på den her bane. Og så følger den kun stregen. Prøv at vise den på den her bane. Og lige om lidt skifter den blå. Hvad er klasse går I i? 0-E. 0-E. Ej, hvor sjovt. Jeg er bare med som lærer. Du passer VC. Passer jeg VC? Ja. Nå? Jeg troede, det var 6. A, jeg passede. PLC, var det sådan, du tænkte? PLC. Og den ser vildt ud, den bane der, hva'? Men nu kommer ministerne. Og ministerne, de kommer om, jeg tror, 10 minutter. 10 minutter? Ja. Kommer 3 minutter. 3 minutter, ja. Jeg ved faktisk ikke, hvor Lisse har den her, om hun har nogen musikere. Men det er meget sjovt, ikke? Det er helt vildt, at vi sidder her i 0. klasse og programmerer og får en forståelse på programmer og koder. Det er så godt. Vi prøver at gå herovre bagved. Herovre bagved, så er der også et lille hold, der leger med autobotter. Nej, hvad er det, I leger med her? Er det næsten ligesom at lege, er det ikke det? Jo. Hvad kan sådan en autobot? Prøv engang at gøre noget med den. Så du tænder den, og så sætter du den. Hvad klasse går I i? 0. E også, ja. Wow, det er flot. Du filmer ikke. Ja, det kan du tro, jeg gør. Jeg vil gå livestream på Facebook. I Polises Facebook. Så alle kan se, hvad det er, vi laver her på Lillevangsskolen. Det kan godt være. Ej, jeg tror, de skal være venner først. Nogle gange så hjælper det at slæbe og slukke det, og så lukke det ned, og så op igen. Jeg tror, vi holder en lille pause for nu, og så starter vi igen. Eller så kommer de lige om lidt. Det kan også være, at jeg bare holder den. Det tror jeg, jeg gør. Vi får gå herover. Så kan vi se hele banen. Ja. Så kan vi... Så er det bare sådan lidt løsnavet. Åh ja. Vi kan bytte plads, så den her er lige over i den. Vi kommer ind, vi skal ikke bruge. Men man kan jo gøre sådan der. Det er bare sådan, at vi kan. Ja, det er så godt, det her. Det er så fint. Jeg kan lige se, at det hele øjet bare summer af digitalitet. Det er fantastisk. Og det er også rigtig hyggeligt til jul, og det lige er i juletiden, så vi finder rigtig meget. Og parret Thank you.
hjælper dem, der... Jeg kan ikke. Det ser vildt ud. Det ser vildt ud, ikke? Nej! Vi sidder her og koder. Så sejt det. Hvad hedder jeres program? Code.org. Så der er en ramme, en musik. Et vikingetårn. I virkeligheden så har hun lavet sådan... Hvad er Bo, hvad er I ved at lave her? På livestream? Vi er ved at printe juletræ. Et juletræ? Ja. Den er Omi, der har lavet det her flotte juletræ. Ja, det er mig. Og nu har vi kørt over på et lille SD-kort, og SD-kortet har vi sat i den her 3D-printer. Og nu er den gået i gang med at printe. Nu går det i gang med at printe. Ja, vi ser, hvordan det ser. Så den er i gang med at starte op nu? Ja, den starter op. Det er i gang med at livestream på Facebook, og vi er sagt på Facebook-siden. Med varme op, okay. Nå, jeg tror, vi gør det, vi lige går af nu. Eller der er flere, der er flere mellem. Det er ikke rigtigt, hvad jeg har lavet den her. Det kommer ikke på, hvad det er, du skal spørge om, fordi så kan vi lige finde det. Er den ved at varme op nu? Jamen ja. Det virker ikke som om den er... Den varmer op. Og den varmer simpelthen op blot. Nå, det kan man sige den nu. Se. Hvor meget skal den her varme? Sådan der. Cirka sådan der. Altså over 200 grader. Se, ikke. Jeg siger det til dig. Det er godt. Så er lige i gang. Det her plastik, det er plastik her. Det skal så smeltes, og det er så det materiale, de bruger på. Det er ligesom sådan en stor limpistol, ikke? Ja. Der er bare... Ja, der her er der også en der engang. Og også en her der engang. To gange, ja. Det er sjovt. Er det noget, der er printet? Ja, ja, det er 3D-printet. Hvad materiale er det? Plastik. Plastik, ja. I forskellige farver. Ja. Der er for eksempel grøn. Den har tog et døgn at lave. Et helt døgn at lave den her. Og gul og... Ja, det er altså fantastisk. Man kan det. Det tager lang tid. Det er fint. Vi kommer snart her. Kommer der til at være en taler, der lige skal åbne. Her har vi lige. Hallo Berg, jeg starter på 200. Ja, goddag og velkommen til. Ja. Hej, jeg kan godt blive livestreamer på Lisakos Facebook-side, så vi er i fuld gang nu her. Super. Det bliver meget spændende. Ja, det gør. Man kan sige, at det er, der er nogle gode rammer for et event hernede, når der er så flot fyldt op i aflaget. Ja. Det er godt.
kommer de. Det er godt. Velkommen til. Okay, så den ene går i tysk. Skal vi lige efter her? Nej, velkommen til. Vi har ikke tjekket. Vi har ikke tjekket. Jo, vi har ikke tjekket. Så. Jo, jeg kan lige holde mig på med. Ja, du er godt. Hej og velkommen til. Vi livestreamer på Facebook-siden af Karen. Så velkommen. Det er super spændende. Og vi, det danner nogle flotte rammer herinde i vores juleoppyntning. Og så lave event her. Så dejligt at kunne komme. Og hvor mange klassetrin er i gang? Jamen, vi er fra 2. til 6. klasse her lige nu. Og jeg mener også, der er nogle 8. klasser, der er ved at gøre klar inde ved siden af til noget panel. Sådan. Så, fantastisk. Ja. Det må jeg nok sige. Og man er fuldt optaget. Fuldstændig. Ja, det var sige. Skulle du lige bære om dig her? Hej, velkommen til, Marete. Vi livestream på Facebook, lige Slakkels Facebook-side. Så velkommen til, at I vil komme her og overvære vores event. Så vi kan se, så har vi jo nogle gode rammer her, i forhold til, at vi har juleafslutning snart, og en kæmpe aula, ikke? Så det bliver spændende, nu vil der lige blive holdt. Ja, det er godt. Besøg af Merete Risager. Yeah. Kan vi få en hånd? Merete Risager. Vi har også fået besøg af Karen Ellemann. Og så giver jeg mikrofonen til Jørgen Glenhøj, vores allesammens borgmester. Og alle børnene fra Digital Patruljen sætter sig ned på gulvet, og alle de andre børn bliver siddende på deres egen pladser. Så kører vi. Klar, parat, go! Ja, tusind tak. Kære alle sammen, og hjertelig velkommen til den her eftermiddag, hvor det jo kommer til at handle om digitalisering og om læring. Og selvfølgelig en særlig velkomst til to ministre på en gang. Det er ikke så dårligt endda. Undervisningsminister Merete Riisager og også ligestillingsminister Karen Ellemann. Jeg ved ikke, om I kender det der, men når jeg sådan ser en gammel science fiction film, sådan en af de rigtig gamle, der er lavet langt før, når man begyndte at snakke om digital revolution, så sidder man altid og smiler lidt. Man kan godt se, det er gammelt. For datiden sådan bud på, hvad fremtiden så ellers ville byde på, den var dybt forankret i den teknologi, som man havde dengang, og ingen kunne naturligvis forudse, hvad der ville ske, hvordan digitaliseringen ellers ville ændre vores liv, som den jo har, og vores hverdag. Og på mange måder, så står vi jo nøjagtigt samme sted i dag. Vi kan simpelthen ikke forudse, hvordan udviklingen vil være i de kommende 20 år. Men så alligevel, så skal vi gøre jer, børn og unge, klar til fremtiden. Og hvordan gør vi så lige det? Hvordan ruster vi jer, børn og unge, til en fremtid, som vi ikke kan forudse? Det er sådan set noget af det, som dagen i dag faktisk handler om. For vi kan pege på sådan nogle tendenser, og derfor så har vi også nogle kompetencer, vi kan udvikle, som vil blive rigtig vigtige i fremtiden. Så lige om lidt, og I er jo klar, kan jeg se, så vil vi jo både se robotter, 3D-print og så ikke mindst kodning. Og har vi altså bare lige kommet til det rigtige sted, til Lindemarksskolen. I er jo rigtig godt på vej på det mål, I også har om at blive IT-flagskib omkring digitalisering og lige præcis kodning og robotteknologi. Det er rigtig, rigtig flot. Så tusind tak til jer her på Lindemarksskolen for det engagement, I har. Det gælder ikke bare nu, men i hverdagen. Tak til ledere, tak til medarbejdere og naturligvis til det, der er det allervigtigste. Tak til jer elever. Nu vil jeg ikke sige så meget mere. Vi skal se at komme videre. Jeg glæder mig. Det bliver spændende. Hjertelig velkommen. Hej alle sammen. Som formand for undervisningsudvalget her i kommunen, vil jeg også byde rigtig hjertelig velkommen til vores to og endda liberale minister. Det gør mig lidt ekstra glad. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme her i dag.
Det er jo en rigtig god måde, at når man sådan får fint besøg at komme ind under dagligdagen på en af vores skoler. Og vi har jo arbejdet intens de sidste 4 år med skolereformen. Og det, der kendetegner jer som skole, er jo netop IT. Og det kommer vi lidt til at se på mere praktisk også i dag. I har rigtig god grund til at være stolte over det arbejde, som I arbejdede med de sidste 4 år. Alle lærere, pædagoger, skolens ledelse, forældre og ikke mindst alle jer elever, I har været med til at være bannerfører for noget nytænkende. Fordi uanset hvad vi politisk rigtig gerne synes er en god idé, så er der altså ildsjæle herude på hver enkelt skole, som gør den ekstra forskel og tør tænke nyt. Det er rigtig, rigtig vigtigt, og det skylder vi alle sammen en rigtig, rigtig stor tak til. Tak for jeres nysgerrighed, og tak, fordi I netop tør tænke nyt. Jeg glæder mig til rundvisningen. Borgmesteren talte om science fiction. Jeg glæder mig til at se til den virkelighed, der er her lige her nu. Nutiden, jeres digitale virkelighed. Det tror jeg, vi alle sammen ser rigtig meget frem til, og hjertelig velkommen. Må I få en rigtig god dag. Hej alle sammen. Så skal jeg også lige sige lidt om programmet. Først og fremmest tillykke. Velkommen til vores to ministre og borgmester og til skoleafdelingen. Det her skulle jo ikke være et glansbillede, men for første gang i skolens historie har vi prøvet at samle alle de ting, som foregår rundt i klasserne. Så det har også været lidt sjovt for os, og også lidt en prøvelse, og så også en aha-oplevelse, for mig i hvert fald, hvor mange forskellige ting, der i virkeligheden foregår, og som vi sidder inde bag de 4 vægge, og ikke breder ud til glæde for alle andre. Så det er sådan, at Lis Sabo, vores matematikvejleder, hun vil føre jer rundt, for det er hende, der har forstand på det, det er ikke mig, og så er det alle børnene her, som er eksperter i IT på hver deres lille område. Så velkommen til jer. Så skal vi kode. Nu kommer alle børnene for Digitalpatruljen ud. De har sorte t-shirts, og de går ud og hjælper de steder, hvor de selv er specialister. Er I parat i Digitalpatruljen? Ja! Sådan. Så go med jer. Og så ellers bare om at give en gas. Så skal der kodes. Ja, det er godt. Vi har ikke. Ja. Det er godt. Så er vi der kigger. Hej Inger. Hej. Hej. Vi er lige lidt efter her. Thank you.
Man lærer jo at kode.
finde bogstaverne. Mm, og... Det er også, at man kan lære, hvad man skriver til ting. Altså, nu er jeg ikke skrevet til nu, så ja, og så kunne dine klassekammerater, efter du så har ude, så kan de se, at du er stadig, der er blevet forkert, for den skrev endnu, det var jo ikke nu, men nu. Så kan man tale om bogstavernes lignende og stadig. Ja. Nu bliver der lige gået her. Så kan man jo også lige kigge, hvis man har stoppet. Så, prøv at køre den. Spændt på det næste bogstav, hvor du har fået. Lige nu, ikke? Nu skal vi vende hele vejen. Tusind tak. Det var virkelig godt at se dig. Og hvad klasse går I her? 0D. I 0D, hold da op. Men har du så lavet den der bane her? Den har du så lavet? Vi har lavet alle banerne. Og det vil sige, så har du for at være på skolen. Det kender man vel egentlig også godt inde i ens eget hoved.
Thank you.
ændre, altså lave remix. Du kan lære noget ved at ændre noget af det, der er. Og så ligesom forstå det af bagdøren, ikke? Det, så kan det hurtigt, okay, hvis jeg laver noget, hvis jeg ændrer noget. Det er det for nogle billige kort, der har. Hvis I kan læse noget, må I ikke sige det. Balance kan man lave toner, så arbejder man altså på koncentration og rytme og noget.